Hej og velkommen til den her video. I dag har jeg en person på besøg. Rigtigt, vi har Emil, eller jeg har Emil med i dag. Ja, mig og Emil, vi var ude og spille fodbold, og så siger Emil så, se, der ligger et fodboldskilt, eller hvad det hedder. Og så så spørger han så, om vi skal tage det, og det er lige det skilt. Og det er så et virkelig nice Faxe-Kondi-skilt, og det er for sagt. Så vi tager det med hjem, og vi vasker det ud i haven. Og hjem, så tog vi det jo med ind. Så nyt skilt til os med ind. Ja. Klart det alligevel. Men ja, jeg vil også bare lige sige, at vi har fundet det billede der. Hvad er det? Nå, men tak fordi I så med. Eller tak fordi I så med på den her lille vlog. Så ses vi bare næste gang. Vi ses alle sammen. Hej.